God aften og velkommen. Det er blevet lørdag, og så skal vi jo spille Held og Lotto. Og så får jeg i aften besøg af Torbjørn Hansen, som er leder for genreforeningen Snyk. Og det går ud på, at man prøver på at få eksperimenterende kompositionsmusik i aften. Og hvis I kigger her, så har vi en første præmiepulje på 7,8 millioner kroner. Så er der trumfpuljen på 2,8 millioner kroner. Og til sidst jokerpulje på 2 millioner kroner. Nanne og Karina spiller Lotto. De sidder og tænker på, hvad de må kan vinde. Vi er ude med at finde aftens trumfkort. Tænk nu, hvis de vandt i Lotto. Og vi skal have fundet aftens første vindertal. Det bliver 29, nummer 29. Nummer 12. Tænk nu, hvis de vandt i Lotto. De kunne få sig deres egen hjemmebiograf. De kunne få sig et helt rum fyldt med flipperautomater. De kunne også købe sig den bil, de altid har drømt om. De kunne også købe sig den spag, de altid ønsker sig. Og måske endda også en lille hundevand. De kunne også købe sig en helt ny havetrampolin. De kunne også købe sig den computer, som de har sparet op til i månedsvis. Og sidst, men ikke mindst, man kunne købe sin yndlingskendis i pap. Og aftenens sidste vindertal. Det bliver nummer 1. Så mangler vi bare lige at finde. Men så vandt de så ikke i Lotto. Men selvom de ikke vandt i Lotto, er der stadig mange ting, de kan lave. For some cheering up, then just head right on up to the Candy Mountain Cave. When you get inside, you'll find yourself a cheery land, such a happy and joy-filled and perky Merryland. They've got lollipops and gummy drops and candy things, oh so many things that will brighten up your day. It's impossible to wear a frown in Candy Town. It's the mecca of love, the Candy Cave. They've got jelly beans and coconuts with little hats, candy rats, chocolate bats. It's a wonderland of sweets. Ride the candy train to town and hear the candy band. Candy bells, it's a treat as they march across the land. Cherry ribbons stream across the sky and to the ground. Turn around, it astounds. It's a dancing candy tree. In the candy cave, imagination runs so free. So now, Charlie, please will you go into the cave? When you're down and looking for some cheering up, then just head right on up to the Candy Mountain Cave. When you get inside, you'll find yourself a cheery land, such a happy and joy-filled and perky Merryland. They've got lollipops and gummy drops and candy things, bare sætte sig lige så stille og læse en bog. Man kan også tegne en tegning med sine venner. Man kan også lege gemmeleg, som i de gode gamle dage. Man kan også spille bold med sin bedste veninde. Man kan også sidde og læse i sit yndlings ungdomsblad.
Man kan også holde en hyggeaften med pizza. Men bare man har sin familie og venner, skal man nok klare sig.